Så er vi kørt klar til start. Nikolaj ligger ud. Ja, Nikolaj han ligger sgu ud. Og Hammer efterfølgende. Ja, det er Hammer. Ja. Ja, og så kommer Hammer. Og så kommer Michael, og så kommer Steven og André til sidst. André helt til sidst, og det er Mads, der kører. Ja. Nej, det er André, han er herover. Han er ikke startet nu. Mads, han ligger til sidst. Nu kommer André på farten. Nu kommer Hammer på. Hammer, han er kommet foran. Ej, var det godt, men han har overhældet Nikolaj. Det er bare godt. Det er simpelthen godt på minifuld race. Ja. Jeg tænder bare på. Kommer de alle sammen? De kører lige en omgang der, tror jeg. Det er roligt. Kommer de op her? Hammer foran. Nikolaj efter. Så kommer Michael der. På nummer 4. Og så kommer... Hvad fanden er det? Det er Mads. Så har vi Mads der. Og dernede der står Steven af dem. Og Mads han kommer dernede på nummer 49.